Vi afholder integrationsprisarrangementet, fordi vi gerne vil hylde dem, der er gode inde på integrationsområdet. Det har alt for lang tid været for negative historier, man hører om, når man taler integration. Så hører man om problemerne med, at nogen ikke kan læse, eller der er for mange, som er uden for arbejdsmarkedet, eller der er for meget kriminalitet. Det vi sjældent hører om, det er de gode historier. Så vores arrangement i dag handler om at fortælle den gode historie, hylde dem, der gør en forskel, og derigennem også for andre til at få øjnene op for, at det er ikke så skidt endda. Velkommen til Integrationsprisen 2012, mine damer og herrer. Alle jer, som er her i dag og som er nomineret, fordi I er nogle fantastiske mennesker, som har et engagement og en personlighed, der gør, at I sidder her i dag. Så jeg vil bare starte med at hylde jer alle sammen, fordi det her det er en fælles hyldest. De priser, vi skal ind og uddele, det er blandt andet årets nydanske forældre. Og når vi gør det, så er det fordi, det er ekstremt vigtigt for, at integrationen fungerer, også at sætte fokus på, at det også er forældrenes ansvar. Så det er en ny kategori. Der er årets frivillige forening, der er årets virksomhed, og der er årets kommune. Ting, som er alle emnerne er rigtig, rigtig vigtige, og som viser meget, meget tydeligt, at vi skal fortælle de gode historier, og vi skal få langt flere til at gøre det, der er godt, for så løfter vi integrationen bedst. Men han er, hvordan jeg skal sige, han er så god. For eksempel til en gang, jeg har 2 små børn, ikke? Og så jeg gerne vil til udland praktik en måned, så siger han bare, så tager chance dog, så smut og sted, siger han med det samme. Årets nydanske forældre er Tintin. Børnene får nok et eller andet, fordi at hvis du vinder, så får vi et eller andet, ikke? Så det er nok stolte, ja. Selvom der kun vil være få vindere, så er alle, der sidder derinde, vindere. For det er alle sammen mennesker, som aktivt sørger for med deres arbejde, med deres ord, med deres tanke, med deres gerning, at sørge for, at integrationen fungerer. Og det skal den gøre i et samfund som det danske. Vinderen er udvalgt, fordi hun gør en ekstra og forbilledlig indsats for at få integrationen til at lykkes i hendes kommune. Pia Maria Nielsen. Det giver inspiration til at arbejde videre med at få integreret flygtninge og indvandrere, som har det svært i Danmark. Jamen, det er jo en kæmpe anerkendelse for både vores foreninger og så også vores projekter Lead the Talent, at vi finder den her integrationspris, og det er vi utrolig stolte af og glade over. Og derudover så viser det også bare, at det samarbejde, vi har med både offentlige og private virksomheder, det giver pot, og det er vi utrolig stolte af. Vi glæder os over, at vi nu kan tage den her pris med hjem og dele den sammen med vores kollegaer, fordi vi også som sådan er en spændende og rummelig og mangfoldig arbejdsplads. Det er jo altid skønt at få et klap på skulderen og en krammer af en høj, flot fyr. Ja, i lige måde. Ja. For Vejle Kommune betyder det jo rigtig, rigtig meget. Det er jo en stolthed og en anerkendelse af et kæmpe stort stykke arbejde, som et væld af frivillige medarbejdere og alle mulige har ydet igennem mange år. Det er ikke bare lige sådan en indsats, der er kommet her det sidste år. Det er noget, der har fungeret i rigtig, rigtig mange år. Så jo, vi er super glade for det og rigtig stolte over det. Der er også mange med herovre, som godt vil være med til at fejre det, så det glæder vi os meget over. Så synes jeg, at I alle sammen lige skal rejse op og give en hånd igen til alle de mennesker, der gør en forskel i Danmark.